Godmorgen. Velkommen til. Jeg er glad for at se så mange. Mit navn er Christina Risum Jespersen. Jeg er lektor i innovation på Institut for Økonomi her på Aarhus Universitet. Og jeg har fået fornøjelsen her til morgen at skulle fortælle jer om det, der jeg brænder for at have arbejdet med siden 1999. Nemlig brugerinvolvering, online brugerinvolvering og innovation. Og det vil sige, for mig de sidste 10 år har det været en rejse i, hvordan teknologierne har udviklet sig. Og hvordan vi har kunne bruge dem og legen og læring med at få lov til at eksperimentere med de her platforme og finde ud af, hvad de rent faktisk kan. I sådan en grad, at jeg har været nødt til at tage min egen medicin, for jeg kan ikke stå og undervise i brugerdreven og brugerinvolverende innovation, uden at involvere i hvert fald som minimum mine studerende. Så det der med podcast og blogs og alt, der hedder Web 2.0, det er sådan en totalt almindelig ting, når vi står og underviser, i hvert fald innovation i mit fag. Men her til morgen har jeg så måttet begrænse mig selv. Det var sådan, at man har sit energifelt, og det er det her, man interesserer sig for, så skulle stå på 45 minutter og tale om det hele. Det kan jo være en udfordring. Så jeg har valgt at begrænse mig selv til to ting. Men det vil sige, at de to ting, jeg gerne vil adressere i dag, det er i hvor høj grad der er sandhed, eller er vi falsk, når vi siger, at vi har brugerinvolvering i vores innovationsproces. Dermed vil jeg ikke udfordre, hvorvidt vi har brugerinvolvering generelt, men har vi det, når vi snakker innovationsprocessen? Når jeg sådan ligesom har samlet op dertil og konkluderet eller dekonkluderet, så vil jeg gerne udfordre min egen konklusion ved at sige, har vi så udnyttet potentialet af alle de brugere, vi måtte have, som kunne være kreative og kunne komme med de her innovative input? Så jeg vil gerne først konkludere, sand eller falsk, og så vil jeg gerne lov at udfordre mig selv bagefter og samle op og sige, der er lidt mere til det. Der er nogle flere nuancer i det. Men inden jeg når til at overhovedet gå i gang med de to ting, så er der to aspekter, som er vigtige at få på plads, så vi taler med den samme referenceramme. Det er, at vi snakker om, at vi har forskellige involveringsstrategier, vi kan vælge, og så har vi fem forskellige brugertyper, som kan bidrage til innovation. Og det er brugertyper, som er en helt anden karakter, end når vi ellers snakker brugere, og vi snakker marketing, vi snakker segmentering, vi snakker human resource management, vi snakker customer relationship management. Hvad det end måtte være, så til innovation, så er de anderledes. Men lad os starte med strategierne. Altså, som sagt, tre typer, og de fem brugertyper, de er specielt lagt an på det, vi kalder to videnstyper. Deres anvendelseserfaring og deres tekniske erfaring. Men det vil jeg vende tilbage til lige om et øjeblik, for jeg vil godt starte med, hvad er det så for nogle strategier, vi kan have? Og det mønter rent faktisk mere i, hvad er det for nogle roller, vi kan sige, at brugerne har i innovationsprocessen. Her taler vi om tre typer af roller, og det er meget vigtigt, at vi differentierer mellem de her roller, fordi der er betydning for, hvornår vi kan drage nytte af dem, og hvad det er, vi beder, hvad er det for en kontrakt, vi laver med brugerne, når vi gerne vil have dem til at være kreative. De kan være en ressource for os, hvor de er informationsleverandør, hvor de gerne kommer med alle deres input fra stort til småt omkring deres oplevelser med produkter, med deres service, med hvad end det er, vi har i relation til vores brugere. Så kan vi have dem som udviklingspartner. Det vil sige, der hvor vi tager dem ind og lader dem blive en del af vores produktteam. Dem, som står for udviklingen, dem, som har hænderne nede med tjen, rent faktisk gør det her til, at vi kan realisere det. Så har vi den meget traditionelle rolle, som vi kender ved vores brugere, hvor vi går ind og siger, at de skal være med til at teste. De skal være en del af vores lancering, så vi er sikre på, at vi får den bedst mulige udrulning på markedet, og får den bedst mulige oplevelse. Det er simpelthen de tre roller, vi kan putte dem ind i innovationsprocessen, og de knytter sig også op til innovationsprocessens faser, hvor vi som ressource har behov for, at vi har dem inde i starten, i idégenereringen på vores innovationsproces, som del af teamet. Jamen det er derinde, hvor vi virkelig er inde at koge og få tingene gjort og få lavet vores prototyper i udviklingsdelen af det, og så til sidst hen i der, hvor vi tester, inden vi skal have lanceret og lavet udrulning på markedet. Så det er sådan de tre overordnede roller. Dem knytter vi også op i og siger, at de er tæt forbundet med de strategier, vi så har, når vi involverer. Hvor vi snakker om, hvem er det, der skaber, og hvem er det, der udvælger vores idéer og vores designs. Hvor vi i den henseende, hvor det er brugerne, som er ressource, så er det dem, der skaber idéerne. Det er dem, der skaber designs. Det vil sige, at de kommer med de kreative input. Ikke at de dikterer, hvad det er for nogle designs, eller idéer, der skal laves, men de kommer med inputtene, som man som virksomhed og som team så griber og putter egne kompetencer, viden og teknologier ind i og udvikler derfra. Det er noget, som vi ser rigtig meget, det der sker for eksempel på Starbucks, når de beder om nye idéer. Vi ser det på Dell, som er baneførende på området, hvor de beder om at få nye input-idéer til, hvad kan vi gøre for at forbedre det. Selv Skanderborg Kommune gør det.
beder om borgerinvolvering i forhold til, hvad skal der til for at gøre Skanderborg til en bedre kommune. Den anden vej, den mere traditionelle, det var den forkerte knap, sorry. Hernede som aftager, jamen det er den forbindelse, hvor vi siger, vi tester og vi lancerer. Det er der, hvor vi siger, der skal I designe sammen med, der skal I selv vælge designs. Der har de ikke meget indflydelse på, hvordan slutproduktet ser ud, men I kan selv få lov at vælge online. I mange webshops, der har vi blandt andet en, der hedder Design by You, hvor man kan designe sin egen lampeskærme, og så ender man sig ud for nogle skabeloner, så ender man med det færdige produkt. Som den sidste, hvor man er inde som udviklingspartner, det er selvfølgelig langt mere intensivt og langt mere ressourcekrævende i virksomheder, men Procter & Gamble er berømt for at have gjort det over en årrække, udviklet deres system til at gøre det. Doritos, de små trekantede chips, hvis nogen af jer kan lide nachos, eller har unge mennesker, som elsker de her nachos, så kender jeg dem, de bruger også enormt meget brugerne, ikke til deres chips, men til hele deres markedsføring. De har faktisk revolutioneret markedsføringskampagner og det at lave reklamer i USA ved at involvere brugerne over YouTube. Lad dem stemme. Det er brugernes video, som bliver spillet hvert år, som vinderne er det til Super Bowl. Og det er en ud af to af de største events, der er på tv online. Men der har de simpelthen reduceret deres markedsføringsbudget til en tiende del af, hvad det var før, fordi de kører den her brugerinvolvering. Så de har jo lavet innovation i deres markedsføringsproces omkring det. De har også gjort en masse andre ting. Hvis I vil se en anderledes hjemmeside, så skal I gå ind og se på den tips hjemmeside. Man kan synes, det er sjovt eller lade være, men den er i hvert fald meget langt frem i det. Så vi bruger det på mange forskellige måder, og vi kan selvfølgelig også have den situation, hvor vi ingen involvering har. Rent faktisk noget af det, som vi synes måske er allermest frem og allermest innovativ i Apple, de har ikke det, der hedder brugerinvolvering. De er noget af det mest lukkede, og de kommer med det nyeste alligevel. Så det er ikke givet heller, at brugerinvolvering det er det eneste vej frem for at gøre det godt. Men i mange henseende, så vil der være ting, hvor vi virkelig også kan drage nytte af det. Hvis jeg går ud og spørger, nu skal det siges, at de resultater, jeg præsenterer for jer i dag, de er baseret på en undersøgelse blandt 201 udviklingsdirektører her i Danmark. Det vil sige dem, som er ansvarlige for produktudvikling i danske virksomheder, som vi har spurgt. En undersøgelse, som vi har lavet i 2009, og som vi er lige på trapperne til at gentage nu her i slutningen af året. Men når vi spurgt dem om, i hvilken fase af innovationsprocessen, at brugerne de er blevet involveret, så ser det jo fint ud, som om, at brugerne generelt bliver involveret hen over hele processen. I hvert fald i en af de her faser, eller i dem alle tre. Det vil jeg vende tilbage til, hvordan det så ser ud. Men hvem er så de her brugere? Vi kan jo sagtens snakke strategier, vi kan sagtens putte teknologierne online og gøre det, men hvem er så de her brugere? Hvad er det, vi snakker om, når vi snakker innovation? Jamen, hvem er de? Hvis vi nu bare tænker på en buket blomster, hvis vi tænker på en hospitalsseng, hvem er så brugerne? Jo, hvis det er blomster, så vil man måske nok tænke, der er dem, der køber, dem, der får, og dem, der sælger. Jo, og så er der også nogen, som køber, som ikke er dem, der giver. Altså, det ved jeg ikke, men herrerne kan måske tænke i, de bliver måske mange gange sendt i byen af konerne, og så ved dem, hvis de kommer hjem med den rigtige farve i buketterne, ikke? Men der er faktisk langt flere. Hvem bruger hospitalsengen? Ja, patienten ligger jo i den. Doktoren kommer vel også, lægen kommer hen omkring. Sygeplejerskerne er der også, men der er rigtig mange brugere. Så for blomsterne, så snakker vi distributører, grossister, detail, professionelle. Pårørende, borgere, ledelse, politikere, patienter, klinikere, portører, alle dem, som er i berøring med sengen, er faktisk en bruger. Hvor vi, når vi typisk ellers har set på brugere, og vi ellers tænker brugere, så er det meget ud fra en marketingstilgang på det, hvor det er dem, som i sidste ende er vores forbrugere. Og når vi snakker innovation, så kan det faktisk være dem på kontoret lige ved siden af os, eller det kan være dem, der lige lægger et ledelseslag over os, som har kreativiteten i det. Så når vi snakker brugerinvolvering til innovation, så snakker vi et meget bredere koncept. Vi har i det hele taget fem brugertyper, som vi opererer med. Nogle, som vi siger, de bliver karakteriseret som de almindelige brugere. Og det gør de, fordi de har anvendelseserfaring. De er rigtig gode til at anvende vores produkter eller services, enten på den rigtige måde eller på en tilpasset måde til det, der nu er det, de har behov for. Og de er enormt kreative til at se, hvordan de kan bruge ting i en anden situation. Vi kender det alle sammen, hvis vi står i en situation, hvor vi mangler en dimsedut, for der er maskinen, der er gået i stykker, der er et eller andet, man har små børn, hvis der er legetøj, der er gået i stykker, det skal hæftes sammen og skal gøres et eller andet akut, fordi det kan altså ikke vente til næste dag, jamen så finder vi et eller andet, der bruger på en anden måde. Det er en anvendelseserfaring, hvor vi gør tingene anderledes.
Så har vi de teknisk vidende, som er typisk dem, vi er blevet introduceret for, når der bliver snakket brugerdrevet innovation og åben innovation. Altså vores lead users og vores hobbyeksperter. De har så den kæmpe store udfordring, at dem er der ikke så mange af, som der er almindelige brugere. Men lad os prøve at kigge lidt på dem. Først så har vi dem, der hedder first buyers. Det er dem, vi siger, det er vores trendsetter. Det her er så en af de her almindelige brugere. Ikke nødvendigvis en tidligere bruger, men en, som dikterer og sætter en dagsorden for, hvordan vores produkt, det ligesom kommer ud på markedet, og hvordan det bliver modtaget. Så har vi den anmodende. Det er den, som kundeservice kender rigtig godt. Dem, som virkelig gerne vil fortælle os de gode ting, og rigtig meget gerne det, der mangler på alt det, vi vil komme ud med som virksomhed. Dem kender vi godt. De er meget villige til at være leverandører på alt, hvad de har af viden og gode idéer. Og det skal vi være glade for, men det er selvfølgelig klart, at det ikke alt det, som den brugertype her kommer med, som vi kan sige, det er noget, vi kan bruge til innovation. Det kan man aldrig være sikker på. Så har vi pioneren. Altså dem, som kommer ud og gerne vil prøve tingene. Det er derfor, jeg har valgt det billede med dem, som prøver de her cykler. Vi har dog ikke set dem i gadebilledet endnu, men det kunne altså være meget hyggeligt. Men de har den der anvendelseserfaring, og de vil gerne afprøve prototyperne. De synes, det er smadret sjovt at gå ud og prøve tingene af. Også de skøre ting og de skæve ting. Og så deler de rigtig gerne alle de der erfaringer med alle. Så når vi snakker online medie, så er de den type, som går ind og siger, jeg har prøvet sådan og sådan, jeg gjorde sådan. Hvis der så er nogen, der siger, nå, men har du så tænkt på situation A, B og C? Nej, lad mig prøve at gå ud og gøre det. Og så gør de sig erfaringer, og de kommunikerer. Det er sådan nogen, man nemt kan komme ind og lytte på, som har rigtig meget erfaring med at gøre de her ting, som måske nok er den mest kreative af de almindelige brugere, vi overhovedet har. Så har vi de mere teknisk vidende. Vores hobbyekspert, det er ligesom dem, som er inde i veteranbiler, som kender deres veteranbil helt til bunden. De ved lige præcis, hvordan den her Cadillac-årgang 1911, den ser ud, og hvorfor den skal være med de her dele og komponenter, fordi, som ikke afviger fra det originale design. De kender det, men de arbejder ikke med det. De er dem, der er hobby, de er fans. Altså, der er nogle fodboldfans også, som kender jo nærmest klubben og teknikkerne på en måde som ingen andre. Man kan være fan også i motorsport. De er fans, de er virkelig de der engagerede entusiaster. Det er dem, der har den, så at sige, arbejder med det nede i kælderen, hvis man kan sige det på den måde. Og så har vi selvfølgelig vores lead users, som i nyere tid er Steve Jobs nok den mest kendte af slagsene. Og dem er der jo ikke så mange af, kan man sige derude, men de er der selvfølgelig. Det er jo geo-geo-løs. De innovative, de kreative, dem der laver deres egen løsninger. Vi kender dem også som iværksætter og entreprenøren, dem som specielt på det, vi kalder for fast moving consumer goods market, går ud og gør det selv, starter deres egen virksomhed, hvis de har en god idé. Salatslyngen, vinproppen. Alle de der ting, vi kender fra forbrugsmarkedet, det er jo faktisk lead users. Så det er vores fem brugertyper. Og når vi så kigger på, hvordan bliver de så anvendt i innovationsprocessen i danske virksomheder, i som sagt i den her stikprøve på de 201, jamen så kan vi se, at det er den anmodende, altså den vi kender fra kundeservice, og det er pioneren, men det er ikke nær så høj grad de teknisk vidende, som ligger inde i processen. Og så vil der være mange, der allerede her, hvis man er inde for lead user teori, vil sige, at det er jo helt galt. De kan jo slet ikke lave brugerdreven innovation. Ja, men på den anden side, de involverer jo sådan set rigtig mange brugere. Det er bare de almindelige brugere. Så måske er det ikke så skidt alligevel. Hvilket så siger, at leder mig frem til at sige, jamen er brugerinvolvering så sand eller falsk? Og det er så den, jeg godt vil kigge på først, og så den, jeg gerne vil udfordre bagefter. Så er den sand eller falsk? Jamen, udgangspunktet her må så være, hvad er så den ideelle situation. Hvad er det hele det afhænger af, hvis vi skal lave den konklusion? Jamen den afhænger af selvfølgelig, hvad det er for nogle brugertyper. Hvad er det for nogle projektfaser, vi åbner? Jamen er det idégenerering, er det udviklingsfasen, eller er det test og lancering? Hvad er det, vi har åbnet op for? Hvor åbne er vi i det hele taget, når det kommer til stykket? Og så er det, hvor åbne er vi så over for de her kreative nye input? Når vi nu snakker med de her brugere, og de hælder alt det her viden i hovedet på os, mere eller mindre ubevidst i forhold til, når det nu foregår online, jamen hvor glade er vi så, hvor villige er vi til at forandre os selv og vores egne idéer i vores udgangspunkt. Men lad os starte med den ideelle. Så helt ideelt, hvis vi har brugertyperne herude, og vi har rollerne og strategierne heroppe, jamen så kan vi jo godt se, at lead users, de har en høj værdi, og derfor har de en rigtig høj kurs, fordi de er rigtig gode alle steder i processen. De kan fylde alle roller. Hvorimod vi har, at hobbyeksperten,
har vi mere ind som udviklingspartner. Det er ikke den mest kreative, idégenererende person, vi har. Det er en problemløser. Det er sådan en af dem, som virkelig ved og kreativt kan løse problemstillinger. Vi kender det rigtig meget fra software og open source, hvor de jo smider netop problemer, hvor de mangler at få knækket nogle koder på det ud, for der sidder nogen, som virkelig bare kan et eller andet der, og som løser det. Sætter sig ned og får det gjort, som har den ekspertise. Den anden modne kan vi bruge som idégenerering og i lancering. Pioneren kan komme med idéer, men er meget bedre herhen i at teste og til dels i en udvikling. Altså når vi prototype udvikler og prototype fine-tuner på det. Så det er sådan en ideel situation. Hvis vi nu skulle sige, hvad skulle være helt tekstbogs original, og hvis vi som forsker skulle få lov at sige, det er sådan her, I skal gøre det. Velviden er sådan er virkeligheden selvfølgelig ikke, men det er et meget godt billede at have den op imod. Hvis så går ind og kigger på, hvad er det så, vi får frem, når vi så prøver ligesom at teste, hvad er det så for nogle roller, der bliver spillet, i hvilke faser, og hvad for nogle brugere bliver brugt til de her roller. Jamen så har vi så set, at som ressource, der bruger vi dem i test og lancering. Og det er så både lead users, vores anmodende brugere, og så meget overraskende nok også vores pionerer. Det er ikke så overraskende, fordi det, det sker i test- og lanceringsfasen, og der er de nemlig rigtig gode. Men det overraskende her er, at det er fordi, at vi bruger dem som ressource til test og lancering. Hvor vi vil have tænkt, det burde være noget, der skete i idéfasen. Som aftager har vi dem så inden helt forventet som test og lancering, hvor det så igen er både vores anmodende brugere, og det er vores pionerende brugere. Det vil sige, at vi har ikke de her first buyers, dem bruger vi altså ikke rigtigt i den her fase. Som udviklingspartner har vi som forventet både lead users og hobbyeksperterne inde, men vi har så også både first buyers og anmodende brugere inde. Så det vil sige, at vi har nogle brugertyper, som faktisk ikke rigtigt har den viden og ekspertise, vi skal bruge. Dem har vi trukket med ind i vores udviklingsteam. Der er en fare ved det omkring at trække de anmodende ind i vores udviklingsteam, og det er fordi, de jo mange gange kommer sådan, men der er nogle udsagn som, det kan jeg ikke lide. Jeg synes, den farve, den er grim. Jeg kan ikke forstå, hvorfor knappen skal sidde så højt. Og så spørger man, hvorfor? Så bliver de blanke. De har ikke den der dybere tekniske viden til at komme længere ned, men de har den der holdning, som også er enormt væsentlig, når vi udvikler nye ting. Men hvis vi har dem inde i teamet, så kan det godt føles lidt som om, at man får åbnet op for Pandoras æske en gang til, og så kommer de ind og siger, det duer ikke, og så står man der, jamen det kan man jo ikke bruge til noget, og så er det også bare noget møg, og så gør vi det ikke mere. Så de er meget farlige at trække derind. Så jeg vil sige, det giver os to udfordringer, når vi står med de resultater, det er, at det ser ud som om, at vi ikke får stimuleret vores idégenerering via brugerne. Vi vil gerne trække dem ind, men vi gør det måske stadigvæk sådan en lille smule traditionelt i test- og lanceringsfasen. Det kan der være mange gode grunde til. Og så er det den strategi med at brugerne som udviklingspartner, det kommer altså under pres, fordi det ikke er en optimal sammensætning af brugere, vi får trukket ind i teamet. Og en del af forklaringen kan måske være, fordi at de her anmodende brugere, de er så tilgængelige. Vi kender dem fra kundeservice, så hvis vi skal spørge nogen internt i virksomheden, har vi nogle brugere, kender vi nogle brugere, jamen så ligger de i en eller anden database, fordi de har været i kontakt med os, fordi de har sådan set skabt kontakten selv i mange henseende. Men det var måske faktisk ikke dem, der var helt gode for os at få ind i det. Så nogle gange så kan der være sket sådan noget af den type. Men der er også nogle andre ting, der kan gøre sig gældende. Det er det der med, at alt efter hvem vi snakker med, så får vi også mere eller mindre innovativ input. Og det udfordrer vores evne til at absorbere den her viden. Det vil sige, at fra vi går fra første køberen og pioneren helt op til lead useren, så stiger graden af vores innovative input. Og det er klart, at jo mere innovative de input, der er, som vi får udefra, jo større krav sætter det til, hvordan skal vi så få dem knækket ned, så de kan bruges ind i vores virksomhed. Fordi det er jo ikke sådan, når vi snakker brugerinvolvering i innovation, at fordi at brugeren siger A, så skal vi løbe efter A. Det er jo slet ikke sådan, det drejer sig om. Når de siger A, så skulle vi gerne komme tilbage og sige, jamen hvad siger I så om B? Og så tænker de, nå ja, og så siger vi C, og så ender vi måske med noget, der hedder G herude i den sidste ende. Det er jo den pingpong-kreativitet, der er så vigtig at få ud af det her brugerinvolvering. Og bestemt ikke, fordi man skal løbe efter alt det, de siger, for de kan jo også sige noget, vi rigtig slutter. Altså det kan jo virkelig være derhen, hvor man tænker, ej, det her, det kan vi ikke bruge til noget. Og det skal man også være helt ærlig og så bare sige, det var ikke den retning, man ville, for man har jo en virksomhedsstrategi, man har et formål med sin innovation, som også skal trækkes med frem.
Men vi snakker om, at vi får en kognitiv afstand på de her innovative input. Og det vil sige, at vi får også en menneskelig læringsproces ind over det, når vi åbner op for det. Så når vi snakker om en kognitiv afstand, så er det afstanden mellem bruger og projektet. Det vil sige, hvor langt er det, brugeren kommer med input og kreativitet, eller mangel på samme, men bare input generelt, som vi har bedt om, i forhold til vores projektudgangspunkt. Hvor lang er den afstand? Hvis den er for lang, jamen så kan vi ikke samarbejde. Det betyder ikke, at vores projekt ikke er det rigtige, eller at brugernes input ikke er kreativ. Det er bare et spørgsmål om, afstanden er pt. For lang. Jamen så kan vi ikke mødes, og så er der ingen grund til at gøre det. Og så er vi nødt til at arbejde med, hvor ligger den så henne. Der er ingen grund til at blive frustreret over afstanden, og der er ikke nogen, der siger, at det ene er bedre end det andet. Men det er bare et spørgsmål om, at man skal også anerkende. Den anden vej rundt, så kan vi også være for tæt på hinanden. Det kan også være, at vi kommer med en rigtig god idé, eller vi har et projektidé, og så står de brugere, vi går ud til, og de siger bare, yes, det er bare super godt. Men hvis det er de forkerte brugere, og de i sig selv ikke rigtig har et behov, der ligesom ligger et skridt længere ude i fremtiden, så bliver vores nye produkt, vores nye service, vores nye ydelse, så bliver den heller ikke noget, der ligesom flytter noget, heller ikke i forretningen. Så der er sådan, med at finde nogen, der ligger sådan tilpas afstand til, at vi bliver udfordret, men ikke at vi går ud over grænserne. Så det er faktisk, man kan sige, hvis vi har brugernes input, og vi har projektet, så kan vi stå i en situation her, hvor vi ikke kan nå til en fælles forståelse, fordi jamen, der er simpelthen for stor en afstand. På den anden side, så kan vi også have en for stor fælles forståelse, og så får vi selvfølgelig et fint projekt, vi får et fint samarbejdsforløb, for vi er alle sammen enormt enige om tingene. Men det skaber ikke ret meget innovation, når vi er enormt enige. Det er faktisk rigtig godt, hvis vi har lidt kanter. Og det ved vi også godt, men nogle gange så er det bare super fint, at brugerne de er helt vildt glade for os. Og det duer ikke i den forstand, i hvert fald ikke på den lange bane. Nogle gange så det, virker det selvfølgelig rigtig fint. Men til gengæld et eller andet sted der midt imellem, hvor vi stimulerer hinanden. Det er der, hvor vi får innovationen. Og det er der, vi får kreativiteten, og det er også der, hvor vi synes selv, det er sjovest. Også som virksomhed. Igen ikke fordi vi skal løbe efter brugerne, eller fordi de skal makke ret efter os, men fordi det er da sjovt, det der med, når man bliver udfordret. En anden ting er at få det kørt ned, altså få den distance minimeret gennem noget læring, ved at absorbere det ind, være i stand til at sortere det, være i stand til også at sige fra over for noget af det. Men det er også den med, at vi kan også blive enormt nysgerrige. Vi kan blive så nysgerrige, at vi faktisk ikke lærer noget, fordi vi bliver overvældet af massen af information. Tilbage til Skanderborg Kommune, da de lancerede det ved kommunesammenlægningerne, der havde de ikke lige overvejet, hvor mange, mange forslag de kunne få ind. Og til at begynde med, så blev det faktisk sådan, at der havde de ikke sat den mekanisme derind, der siger, at vi skal huske at give svar, vi skal huske at være åbne og fortælle, hvornår er det, vi skal gå næste skridt, hvad er det, vi skal bruge jeres input til. Så da der var gået en 3-4-5 måneder, så begyndte der at komme breve i de lokale aviser om, hvorfor de dog ikke hørte efter, når de nu havde bedt om at få nogle input. Og det er selvfølgelig derhen, man ikke vil gå. Det har de så fuldstændig styr på nu, og man må sige, at de får det offentlige involvering offentligt er rigtig langt fremme i den forstand. Men man skal bare, hvis man beder folk om nogle input, så skal man huske at give dem et svar, eller i hvert fald en horisont for, hvornår de kan få et svar. Men man kan jo blive overrasket over, hvor mange der faktisk gerne vil snakke med en, når man først åbner op på den her online forum. Men når vi så ved, at det er så den her med den kognitive afstand, vi skal lære, vi skal absorbere ind, og man kan blive næsten helt træt af det, fordi det har vi da godt nok også hørt nogle gange før, det der med, at vi skal selvfølgelig være åbne og sådan ting. Hvordan opleves de her brugere så, når man står i situationen? Hvor intensiv er de? Hvor intensiv føles det så, når man har de her brugere taget ind? Hvor åbne føles det? Jamen det har vi også været ude og ligesom prøve at finde ud af, fordi hvis vi har det, vi kan kalde for en involveringsintensitet, hvor involveret føler vi faktisk, at det er. Det vil sige, den er lidt en stressfaktor, der kommer ind i, at nu er der alle de her brugere, og nu bliver de så meget involveret. Hvordan føles det så? Og hvor meget åbne føler vi faktisk, at projektet det bliver, når vi så får involveret brugerne? Altså den der følelse, man selv kører med i udviklingsteamet. Hvordan er den så? Jamen det svar, vi så har, så at sige, har analyseret frem til, jamen det er faktisk, at lead user og hobbyeksperter, altså de her meget teknisk vidende mennesker, det er jo lige før, de har en kompetence, som er meget lige den, vi har i virksomheden selv, på mange niveauer. Jamen den skaber en enorm involveringsintensitet.
som gør, at det bliver jo enormt intenst, og det bliver enormt teknisk og nedgravende. Hvor man kan sige, at det bliver enormt spændende, for så kommer man virkelig klins med nogen, som ved alt det, man selv ved. Jamen, det er jo helt fantastisk. Altså, det er jo sådan, ja, så kommer den der, hvor man næsten ikke kan lade være, vel? Og så bliver man fuldstændig grebet af situationen, og det hele, det spinder bare. Til gengæld, dem, der så skaber, viser det sig, som, hvor man føler, nu er vi helt vildt åbne. Jamen, det er så, igen, det er vores lead users, og det er de anmodende brugere. Altså, dem her, som har, som vi kender rigtig godt fra kundeservice, og nu får det til at lyde som om, at jeg ikke bryder mig om de her anmodende brugere, men det gør jeg sådan set godt nok. De er bare så pokkers let tilgængelige, og de er ikke alt sammen lige positive for innovation. Men det vil sige, det er sådan det billede, der er. Så det giver os to udfordringer, som knytter sig specielt, specielt meget til, jeg, det er ikke min den her, så jeg kan godt se knapperne, de sidder ikke, som jeg er vant til. Men det er specielt i forhold til lead users og de her anmodende brugere, at vi får nogle udfordringer, når vi snakker innovation. Først og fremmest, fordi de her anmodende brugere, som sagt, de giver en følelse af høj åbenhed. Men de kommer også med noget af det laveste innovative input. Det vil sige, vi får måske ikke via deres involvering flyttet vores innovationsprojekt ret langt. Vi bliver ikke udfordret specielt meget i vores egen innovation. Det kan så godt være, at det ikke er nødvendigt. Vi kan jo være i en situation som Apple, hvor vi ved, at vi er ved at ryste hele verden og skabe noget fuldstændig nyt. Men ellers så skal vi bare vide, at den type bruger giver os den udfordring, at vi altså ikke flytter vores innovation ret langt. De lever også meget tilgængeligt, og de involveres rigtig, rigtig meget. Så udfordringen vil være her mere og måske at begrænse deres indflydelse. Ikke at de ikke skal have lov at sige noget, og vi ikke vil have deres input, men hvis vi vil øge innovationen og øge kreativiteten i det, jamen så skal vi også vide, at de skal ligesom reduceres i mængden af, hvor meget de så kommer til at styre vores projekt. Og mange gange, hvis vi får dem helt ind i innovationsteamet, som vi så, at der var en tendens til, så kan vi godt blive lidt skuffet, for de har ikke den der tekniske viden, så de virkelig kan spille med som partner i projektet. De har simpelthen ikke kompetencen til det, fordi den type brugere, de har kun anvendelseserfaring. Så de kan ikke levere det, vi gerne vil have, de skal, hvis vi tager dem med ind som partner i et team, for de har ikke dybden til det. Så derfor så vil vi kan stå tilbage med en skuffet følelse af, nu gjorde vi det her brugerdrevet, nu gjorde vi det åbne, og det var i grunden ikke særlig givende, det fik vi ikke rigtig noget ud af. Og det er synd og skam, hvis det er på basis af et forkert sæt af brugere. Udfordringen med vores GeoGeoløs, altså vores lead users, det er at selvfølgelig, at de giver den her høje involveringsintensitet. Altså det er jo i sig selv både berigende, men det er også kræver nogle ressourcer, at man har nogen med ind, som kan fylde så meget. Men den anden udfordring, som er lige så graverende, det er, at vi skal tilbage huske, hvor mange var, hvem var det nu af de her brugere, vi involverede? Jamen, der lå lead users nede på, for en skala fra 1 til 7, så lå de på 2,8 i involveringsgrad. Så det er altså ikke en brugertype, som vi har, der ser ud til at være tradition for, at vi får trukket ind i virksomhederne. Men, og det kan der være mange gode grunde til. Det kan specielt være, fordi der er jo ikke så mange af dem. Altså, det er jo en af de type brugere og en karakteristika, altså, der er ikke så mange lead users, som der er almindelige brugere. Så derfor så er det klart, så vil den ikke ligge højt som sådan. Men det vil sige, hvad er det så, vi skal gå ud og gøre? Hvad er det for nogle andre ting? Men det giver altså problemer, når den type brugere heller ikke er dem, vi har med ind i vores team i ret høj grad. Det vil sige, når vi har et resultat, der siger, at vi har lead users ind, vi har hobbyeksperter ind, vi har pionererne ind, vi har den anmodende bruger ind. Og hobbyeksperten og lead users, det er dem, vi har mindst inde. Og de anmodende, dem med, som er rigtig god til at fortælle os det positive og det negative, dem har vi rigtig meget inde. Jamen så er det måske nok de anmodende igen, der kommer til at dominere. Og vi har ikke rigtig de der lead users inde i vores team, hvilket kan betyde, at vores udviklingsteam faktisk er meget lukket. Så vi beder om gode idéer. Måske går vi hjem, og så udvikler vi, og så går vi ud og tester. Men er det de samme brugere, som har givet os ideen, som vi tester på, så vi får en sikkerhed på tværs? Det kan vi håbe, men det er en udfordring. En ting, man skal være opmærksom på i forhold til det. Så man kan godt få et, hvis man kun har med i idéer og lancering, et falsk indtryk af at være åbne. Okay. Så den første konklusion vil være, sand eller falsk,
Hvad skal der til for at være sand? Hvad skal der til for at være falsk? Jamen, hvis vi skulle være sande, så skulle det være hele processen. Vi skulle gerne have alle brugertyperne sådan lidt ud over hele processen. Og vi skulle gerne have dem til at fylde flere roller. Falsk, så er det der, hvor vi siger, at det er primært test og lancering, vi har involveringsstrategier for, og vi har en dominans af de anmodende brugere. I den situation, så hvis det er sådan et billede og de ting, vi kan tegne, jamen så ser det mere falsk, end det ser sandt ud. Det betyder ikke, at innovationsprocesserne og den udvikling, der kommer, den er dårlig, men i forhold til at sige, har vi en ideel ressourceudnyttelse, så er der helt klart nogle udfordringer. Og den første udfordring, den vil jeg gøre ved at stille den til mig selv, altså sige, jamen, er det ikke lidt for firkantet? Kunne vi ikke godt se lidt mere nuanceret på det? Og vil der ikke være nogle andre ting? Og jo, så er potentialet, har vi nu udnyttet alt det der? Hvorfor er vi sådan med de her almindelige brugere, når vi kigger i teorien? Hvorfor er det kun lead users og hobbyeksperter, der er noget ved? Det tror jeg heller ikke, det er. Og jeg vil gerne forklare jer, hvorfor. For jeg mener faktisk, at vi har nogle af de almindelige brugere, specielt en af dem, som vi ikke bruger fuldt ud i potentialet på, netop på grund af, at vi snakker online. Så kan de almindelige brugere bidrage til innovation? Kan involveringen af almindelige brugere karakteriseres som brugerdrevet innovation? Det er sådan set udfordring til det andet, hvor vi går ind og siger, hvad er sandt og hvad er falsk. Jamen for at komme dertil, så er vi nødt til at kigge lidt på, hvad er det så brugerne de gør online? Hvad er det for nogle online platforme, der bliver anvendt? Og hvad er det, de kan bidrage med? Og hvordan påvirker de vores involveringsstrategier og vores brugertyper? Så hvis vi har vores brugere og deres online aktiviteter, så hvis vi skal kigge på, så besøger vi sociale sites, vi læser blogs, vi kommenterer på dem, skriver dem, vi ser ting, vi uploader, vi deltager, og vi angiver ratings og reviews. De tal her, det er jo så for hele verden, kan man sige, altså USA, England, Frankrig, Tyskland, Japan og Sydkorea, og som I kan se, så varierer tallene også meget per verdensdel, og det er noget kulturelt. For eksempel her ved Sydkorea, at de ligger så meget højere på det med at besøge sites og læse og kommentere. Det er sådan en kulturting om, at man er meget sådan socialt knyttet, man er stærk i en familiesammenføring, og det er man i de asiatiske kulturer, men det er man også online. Så hvis man først er der, så er man dedikeret, så gør man også ting, så skaber man ting og snakker med hinanden derinde. Hvor vi i Vesten jo har sådan lidt mere reserveret, hvis man kan sige det sådan, på den gode måde, i forhold til. Men stadigvæk så ligger vi enormt højt på det. Men vi kan også se, at sådan noget med ratings og skrive blogs, altså Tyskland, England, lande, som vi normalt sammenligner os med, det er jo ikke fordi, det er sådan på den måde. Men igen, det er noget, der stiger. Derudover nemlig, så er det, at vi både Twitter, vi går online, vi går på vores sms'er, og vi bruger apps i langt højere grad. Og man kan sige, for 2000, det er det så fra 2008, den her undersøgelse, så det er før hele den her apps-generation virkelig har udfoldet sig. Så der er sket nogle forandringer, som bliver rigtig spændende at følge fremover. Det betyder også, at vi snakker om, at vi har nogle profiler online. Det vil sige, at udover at vi har 3 brugerinvolveringsstrategier, vi har 5 brugertyper, så snakker vi også om, at de her brugertyper, de har også nogle sociale profiler, nogle online profiler, som er enormt vigtige, når vi snakker brugerdrevet innovation, specielt online involvering. Vi har dem, vi skal, eller for skaberne, som publicerer, uploader, skriver, kritikerne, som er dem, som er inde og kommenterer. Det er ikke dem, der laver den første upload, men det er dem, som kommenterer og arbejder videre med. Så er der dem, der samler, dem, der laver, dem, der stemmer, dem, der har hjemmesider. Kender ikke det, når I går ind på en hjemmeside og læser nogen, der har skrevet et eller andet, eller de bare har nogle ting, og så har de alle de her links til alting. Det er jo simpelthen nærmest en befrielse, hvor ens egen søgeproces den bliver fuldstændig minimeret, fordi man bare kan gå i krig med deres links. Det er ligesom Wikipedia har det. Også. Så er der dem, der bare er med, som vi lige holder og besøger. Så er der dem, der kigger på, dem, der læser og lytter. Og det er selvfølgelig den største gruppe. Og så er dem, der slet ikke er på. Det er sådan et residual, vi har, og der er ikke ret mange, der ikke er på. Den størst voksende gruppe på Facebook, det er kvinder over 60. Så det er ikke, fordi vi ikke er på. Hvis vi går lidt mere sydpå i Europa, så kan vi snakke om, om der måske kan være nogle ting mere, man er på eller ikke er på. Men i Nordeuropa og dem, vi normalt sammenligner os med, der er vi online. Alle sammen. Faktisk så er de unge mennesker nærmest siges det, at de snart flygter ud af Facebook, fordi det er ikke så sjovt, når mor og far og bedstemor og alle de andre, de er derinde, så er det ikke så
så finder vi på noget andet. Det er ligesom om, det er ikke så fedt at fortælle om, hvordan man har været i byen, eller det gik ned til gymnasiefesten, hvis mor hun også er ven og kan læse alt det, som man ikke fik fortalt, fordi man sov nede ved veninden, ikke? Men dem er der. Så de har altså en indflydelse, fordi hvis nu vi har vores første køber, vi har vores anmodende brugere, vi har vores pionerer, dem der gerne vil eksperimentere helt vildt, hvis de nu er dem, som er virkelig aktive online, så vil de sige, så deler de enormt meget viden, som vi aldrig havde forestillet os det. Hvis vi kigger på det og sammenligner dem lidt, hvad er de så, hvor mange procentdele fylder de så af befolkningen? Jamen så er her et lidt mere opmuntrende billede. Sverige, som vi normalt sammenligner os med, og også med Holland specielt, at siges, at vi har samme adfærd. Jamen, her dem, der samler, altså dem, som virkelig ender stemme, dem, som går ind og aktivt kobler tingene sammen, dem, som er kritikere og som skaber noget. Vi snakker altså mellem, hvad der rangerer sådan en grov tal, fra hver fjerde til hver femte bruger online er ude og skabe noget viden. Hvis nu bare nogle af dem, det var nogle af vores almindelige brugere, som var en lille smule aktive, og som gerne vil dele erfaringer med os, så snakker vi rigtig, rigtig meget viden, så vi kunne få adgang til, og så måske så gjorde, at det ikke gjorde så meget, at vi ikke havde fat i de der lead users eller de der hobbyeksperter. For det kunne godt være, at de var ude og starte deres egen virksomhed op, fordi de jo havde al den her tekniske viden. Så det faktisk var derfor, at vi ikke ser dem så meget online. Lad os prøve at se, om det kunne holde stik. Okay, så det, der ligesom ligger i det, det er, at de der lead users og hobbyeksperter, dem vil vi nok være dem, vi vil karakterisere som dem, der skaber, dem, der er kritiske. Så er der den anmodende, som vil være dem, der samler og dem, som er med. Hvor pionererne, det vil også være dem, der er kritiske. Det vil også være dem, der kommenterer, fordi de er så eksperimenterende. De har så meget anvendelseserfaring, så de vil også kommentere på alting. Det kan godt være, at de ikke ved noget om teknikken, men de har prøvet det. Det er helt sikkert, de har prøvet det. Så derfor så vil de gerne fortælle om, hvordan de har prøvet det her. Og udfordre dem med den tekniske viden omkring det. Og så er der så førstekøberne, som mest er dem, der bare ser på. Okay. Så hvis vi har den ligesom i mente om, hvordan vi også kan kigge på vores brugertyper ud fra deres online-profil. Jamen hvad er det så for nogle online-platforme, som skaber den her interaktion, og som vil påvirke måske den her adfærd? Så den interaktion, vi har online, den har altså en indflydelse på vores involveringsstrategi, vores brugertyper og på den fase af innovationsprocessen, vi taler om. Og når vi snakker om online platforme, så går vi altså fra det, vi siger, der er passiv interaktion, til det, vi kalder for involverende interaktion. Og det er altså fra at sige, jamen altså, hvis vi har en hjemmeside, hvis vi har noget online spørgeskema, hvis vi har, så er vi mere passive. Altså jo, vi spørger dig godt nok om noget, men vi spørger om noget for et svar, og det er så det. Når vi involverer, så snakker vi altså om, at vi skal have noget dialog, og så er vi op og snakke. Hov, igen det her med knapperne. Web 2.0 teknologi. Vi snakker altså wikis, blogs, podcast, diskussionsfora, alle mulige communities. Det kan være Facebook, fansider, diverse. Af de ting, hvor vi ikke styrer, hvor vi ikke tager kontrol over indholdet. Det er sådan i sig selv lidt grænseoverskridende mange gange, men vi bestemmer altså ikke, hvad der står på de her sider, og heller ikke nødvendigvis, hvad der bliver sagt om os. Men de er faktisk som regel meget anstændige online også. Så det er ligesom det spektrum, vi siger, okay, hvis vi spørger til, hvor mange bruger det, hvor mange anvender det her i deres innovationsproces. De her platforme, hvor aktive er de? Fordi der er jo ikke tvivl om, at nærmest alle virksomheder, også i Danmark, de har de her platforme. Men der kan også stille spørgsmålstegn med, hvor mange af dem, der strategisk er tænkt ind i en innovationssammenhæng. De er nok meget høj grad tænkt ind i en markedsføringssammenhæng, i en customer relationship management sammenhæng, eller i andre måder i en kommunikation udadtil, men ikke i forhold til det at være innovativ. Et eksempel, der kørte for nylig, var Gajol, da de kørte den her design, en Gajol-æske, som var ligesom sådan en fremstød om, at man kunne gå ind og designe sin egen Gajol-æske, så kunne man vinde en rejse. Og så kunne man købe de her 10 designer, der havde designet. De havde også kørt lidt med cykelhjelme og sådan noget. Men man kunne undre sig og sige, hvorfor kunne man ikke, når man nu var inde på den her Gajol-side og kunne lave det her design, hvorfor kunne man så ikke få lov selv at bestemme, hvilken smag der skulle være i kassen? Hvorfor kunne man ikke få lov til selv at mixe det, der var i kassen? Der var en masse ting, man kunne have puttet på, hvor man kunne have kombineret et marketingsfremstød med noget input, som man kunne have taget ind kreativt og anvendt til innovation.
Det gjorde man ikke, det valgte man ikke at gøre. Og det er meget illustrerende for den der bro, der, eller ikke bro, nok nærmere en barriere, der er mellem at sige, jamen vi gør noget online i kommunikationsøje med, hvor vi faktisk beder om viden, vi beder om kreativitet. Jamen, hvorfor designer vi det så ikke ind til, at vi måske netop udvider det? Vi behøver ikke annoncere det som et innovationsfremstød, men vi kunne jo godt trække den med hele vejen over i innovationsprocessen, og så koble tingene mere tæt sammen. Nå, det var sådan en lige ud mellem ribbenene. Det, ja, jeg skal nok prøve at begrænse, men jeg kan se, nu begynder min tale at tage min tid. Men okay, så hvis vi har den her interaktion skabt af vores online platform, så er hensigten det, vi siger, det skulle gerne øge brugerinvolveringen i alle faser af innovationsprocessen. Det skulle gerne specielt have en virkning, fordi de der tekniske eksperter skulle vi gerne prøve at trække mere ind og have fat i. Det er sådan tesen. Og hvis vi så analyserer på det, så finder vi så overraskende ud af to ting. For det første, at det ikke rigtig har nogen indflydelse på, hvordan vi involverer i de givne faser. Det vil sige, umiddelbart så ser det ikke ud som om, at det har nogen effekt på, om vi får dem trukket ind i vores innovationsproces eller ej. Vi kan kunne komme tilbage til den tese, jeg lige luftede, at jamen, det kan være fordi, at vi rent faktisk ikke har en kobling mellem vores online platforme og så den innovation, der foregår. Og så den anden spændende ting, det er de her pionerer. De bliver til gengæld aktiveret, og de får lov at være kreative, når vi har de her platforme. Det vil så sige, at hvis vi ikke kigger på, hvorfor, måske også en anden forklaring på, hvorfor vi ikke får de her innovationsfaser koblet hårdt op på. Hvis vi kigger på, hvordan den her anvendelse af online platform den er i danske virksomheder, og det er så procent, de her søjler, de viser, men så kan vi godt se, at alt det, der har så foraerne, blogs, online user panels, user communities, vi kan godt se, at det er dem, der ligger lavt. Så det er ikke noget, der er totalt implementeret. Det er ikke noget, der er spredt ud alle steder. Og det er helt forståeligt, fordi det er noget, vi eksperimenterer med. Det giver os nemlig nogle udfordringer, at vi eksperimenterer med de her online platforme lige nu, fordi der ikke ligesom er guidelines, implementering, der er ikke noget, hvad er best practice. Fordi der er så at sige, alle har brugt de forskellige platforme, og nogen har succes med det, og andre har ikke succes med det. Så hvad skal man gøre for at gøre det rigtigt og gøre det godt? Der kan også være strategisk fokus. Der kan være netop den her med, at vi er en tidlig udfoldelse af åben innovation. Det kan godt være, at Procter & Gamble gør det. Det kan godt være, at IBM gør det. Det kan godt være, at mange af de andre store virksomheder, de gør det. Men det er jo de kæmpe store virksomheder, der har en masse ressourcer, som har gjort en masse ting. Så hvordan gør vi det i mere almindelig størrelse virksomheder? Der er det stadigvæk i en tidlig fase af det. Så der er man så at sige først med, og derfor eksperimenterer vi. Der kan også være, nu igen med knapperne, IT-kompetencer. Førhen, IT har været set som en støttefunktion, som noget, vi kunne købe til, vi kunne outsource og have andre til at stå for internt i virksomhederne. Hvis vi skal til at snakke kommunikation og viden og læring, så er det pludselig noget, vi skal opgradere. Og specielt i innovationssammenhængen har IT haft en rolle som stor støttefunktion, hvor det i dag bliver betragtet, i hvert fald i forskningssammenhængen, som noget, der er en af de største kompetencer, hvor man kan have potentiale, fordi det bliver integreret med viden og hvad der ellers måtte være der. Men det er en ny rolle for IT-kompetencer i virksomheder, og derfor også en ny proces at skulle håndtere. Og så er der det her med det uudnyttede potentiale af pionerne. Deres online adfærd, det giver dem en ny værdi. Og jeg vil faktisk næsten våge den, eller ikke bare sætte spørgsmålstegn ved, men de bliver måske netop vores nye lead users. Dem, som er kreative, dem, som gerne vil tale med os, dem, som der er rigtig mange af, relativt set til de her lead user hobby-eksperter. Og det kan godt være, at de ikke har den tekniske viden, men de er så eksperimenterende, at de gerne vil udfordre vores tekniske viden. Og det er måske den udfordring, vi har behov for, uden at blive udfordret på, om vi lige kender det nye for det tekniske som virksomhed, men har vi også som tekniske specialister tænkt i alle vores anvendelsesmuligheder? Har vi hele den kreativitet med hele vejen rundt der? Det tror jeg ikke, vi har. Jeg tror mange gange det der med, at andre skal bruge vores opfindelser, at det giver nye syn for sagen. Og for at kigge lidt mere på det, så vil jeg se på, jamen de her brugertyper og det innovative output, altså hvor innovativ bliver det output, vi så har i vores produktudviklingsproces, korrelerer de to ting. Ja, det gør det for de pionerende. Det eneste sted i teknologisk nyhedsgrad og i markedsnyhedsgrad, de eneste brugertyper, det korrelerer for, det er rent faktisk de her pionerer. Hvilket så gør, ja, de almindelige brugere kan godt bidrage til innovation, specielt i det, vi kalder fast moving consumer goods, altså dem, vi har flest af i samfundet, dem vi kender fra alt fra, ja,
det vi køber i alle butikker selv, hvor vi selv kan være forbrugere til det, det er det, vi kalder fast moving. Vi ser det med små virksomheder, der møder op med ny møbeldesign, ny design til køkkenet, nye fødevarer, nyt tøj, nye tøjbutikker, alle de her online butikker, der kommer op. Jamen, det er lead userne, som er ude selv at være innovative. Men det vil sige, at pionerende er noget, vi kan bruge ekstra. Så ja, de der pionerer, det er vores lead users. Det er dem, vi ikke har fået udnyttet potentialet af. Så for at vende noget tilbage til vores de to spørgsmål, jeg har vil adressere. Jamen, er den sand eller falsk? Jeg vil sige, at de anmodende brugere ser ud til at fylde for meget, desværre. Og jeg kan sige, at udfordringen er, at de ikke får lov til at gøre brugerinvolvering og åben innovation til en dårlig oplevelse, fordi man bliver skuffet over deres evne til at bidrage til processen, så man føler, at man har spildt ressourcerne. Den anden vej rundt, de der pionerer, gå online og være en del af dem og få deres potentiale ind, så betyder det ikke så meget, at de der rigtige lead users, der ikke er så mange af dem, fordi den anvendelseserfaring og den gladelige vidensuddeling, de gerne vil komme med de her pionerer users, så kan de bidrage mindst lige så meget i forhold til alt muligt andet. Men det var ordene, så tak for jeres opmærksomhed og referencerne. Det materiale, som ligger til grund for præsentationen, det ligger i de to artikler, som er publiceret der. Tak skal I have.